observation, så har vi altså et observationssæt. Det vil sige, at vi har for eksempel skostørrelserne i en gruppe mennesker, måske i klassen her, måler vi skostørrelserne. Vi har størrelse 41, 41, 42, der er 3, der har størrelse 43, der er 3, der har størrelse 44, og en, der har størrelse 45. Nu har jeg skrevet dem på en lang række, men jeg har ikke sat dem i grupper. Vi kigger bare på dem i rækkefølge fra den mindste størrelse til den største. Hvis vi kigger på eksamensspørgsmålet, så står der, at vi skal gøre rede for